Hej, Lars Andersen her. Se om vi kan komme væk fra det værste blæsevejr, så I kan høre, hvad jeg siger. Det her det er en video, der egentlig er et repost fra et andet medie, nemlig fra zombie-versionen af Radio 24/7, altså dem, der kalder sig Radio 24/7 nu. Dem var jeg nemlig inviteret ind til at fortælle lidt om min aktivisme og mit projekt, kan man sige, og lidt om at være eftersøgt af politiet og den slags ting. Jeg synes egentlig, interviewet blev rimelig godt, og de her to værter, de kom ret godt sådan ned i materien af, hvad jeg egentlig tror på. Altså hvilke love jeg mener er fuldstændig legitime at bryde, og hvad der egentlig er i orden at gøre, hvad der ikke er i orden at gøre. Så jeg vil reposte det interview her på min egen YouTube-kanal, hvilket måske også ender med, at det får flere views, end det egentlig gjorde hos den her statsstøttede radio. Men i hvert fald, så vil jeg overlade jer til de to værter og jeg selv en lille times tid. Der er ikke video på interviewet, det er kun audio, men I kan se på det her flotte screenshot fra Radio 24/7's udsendelse. Det var det. Vi ses, når vi ses. Tak fordi I følger med. Du lytter til en podcast fra 24/7. Vores gæst i dag, han beskriver sig selv som en moderat mand med moderate holdninger. Blandt andet så mener han, at staten den skal afskaffes, at skat er tyveri, og at det sommetider kan være okay at bryde loven. Han er faktisk netop nu eftersøgt af politiet til afsoning af en fængselsdom, som han nægter at møde op til. Han har heller ikke tænkt sig at betale de over 70.000 kroner, som han skylder staten for sagsomkostninger, da han heller aldrig mødte op til retssagen til at starte med. Alt dette, det deler han frit med sine følgere på Twitter, YouTube og Instagram, men også i den røde pille. Vi fandt ham heldigvis før politiet de gjorde. Det er dig, Lars Krag Andersen. Tusind tak for, at du er her i dag. Ja, selv tak. Du er tidligere politibetjent, nuværende aktivist, podcastvært og selverklæret anarkokapitalist. Og det betyder, at du gerne vil afskaffe staten til fordel for det frie marked. Men hvad det helt præcis betyder, det kommer vi ind på lidt senere. Og så kan vi også få at vide, hvordan du helst vil indrette samfundet. Men først så er vi lige nødt til at vide, hvad der er op og ned i det her true crime drama, som du deler på dine SoMe-kanaler i øjeblikket. Er du sådan en stor, farlig kriminel type, der er eftersøgt af politiet? Jeg er i hvert fald eftersøgt af politiet. Men du vil ikke sige, at du er farlig? Jeg er ikke farlig for almindelige mennesker, men jeg tror, at folk i systemet og statsmagten og myndighederne mener, at jeg er farlig på en eller anden måde. Fordi jo jeg siger de ting, jeg gør, og mener de ting, jeg mener. Så jeg tror, det kommer an på, hvem man spørger. Men altså, for folk, der er fredelige og uskadelige, og ikke vil tage mine penge med magt, og ikke vil smide folk i fængsel for at eje en plante eller ryge en plante, der er jeg ikke sporfarlig. Så Otto og jeg, vi skal ikke være bange lige nu herinde i studiet med dig? Det tror jeg ikke. Okay. Så er vi lidt mere rolige. Vi kommer ikke op og slås i dag. Og er du blevet jagtet af politiet på vej herover? Havde du sådan en politimand i hælene på vejen til radioen? Jeg så politiet, men jeg tror ikke, de var der for at lede efter mig. Så nej, politiet leder tilsyneladende ikke aktivt efter mig. Jeg er bare eftersøgt. Så hvis jeg møder politiet, hvis de sådan slår mig op i en, lad os sige, færdselskontrol eller ved grænsen, så klapper fælden. Okay, så du holder ekstra godt øje med, om du kører for hurtigt i bil? Jeg prøver at opføre mig relativt pænt, ja. Men det gør jeg nu også normalt. Okay, gudskelov. Men når du ser en politibetjent, du kigger da ikke lige over skulderen, når du går forbi? Ikke så meget, som man skulle tro. Jeg tror, jeg er mindre paranoid, end jeg burde være i virkeligheden. Okay, men skal vi ikke prøve at finde ud af, hvorfor du overhovedet er eftersøgt til at starte med? Jo. Fordi du deler jo frit inde på blandt andet din YouTube-kanal og din Twitter mange af de her e-boksbreve, du får fra Retsforsorgen omkring en dom, du modtog i 2020. Hvad var det for en dom, du fik afsagt? Ja, det er jo ved at være et stykke tid siden, men det er fra ting, jeg har lavet sådan i en 2017-2018 stykker, hvor jeg blandt andet er dømt for at opfordre til, medvirke til at ødelægge de her ANPG-anlæg, der hænger rundt omkring. Det er de automatiske nummerpladescannere, der hænger
i hele landet ved alle, eller mange trafikknudepunkter, dem har jeg opfordret til at ødelægge og sabotere. Og det er der så folk, der har gjort, og der har jeg så i de tilfælde, eller i nogle tilfælde i hvert fald, udbetalt en dusør i bitcoin til folk, der har saboteret, uskadeliggjort de her masseovervågningsanlæg. Og det er det, jeg primært er dømt for i 2020. Det er jeg idømt 9 måneders fængsel for, og så var der en masse andre forhold, alt sammen, der havde at gøre med enten sådan proportionalt selvforsvar, kan man sige det, eller offerløse forbrydelser, sådan noget med egen peberspray og sige, at politifolk, der er ude på Christiania, de er nogle forfærdelige penisbelurer og planterøvere i forhold til de ting, de går og laver. Det er staten heller ikke så glad for. Så bliver man dømt for 119a, sådan noget med chikane af politibetjente, hvis man viser et billede af en politibetjent, og så siger, at denne person er en penisbelurer og planterøver. Nu lyder det lidt ligesom Rasmus Paludan. Men det er nu en meget sandfærdig beskrivelse af, hvad de mennesker, de laver ude på Christiania, og i forhold til deres indsats imod folks rusmiddelvaner. Så det er sådan lidt et potpourri af ting, jeg er dømt for, men primært for at medvirke til at ødelægge de her masseovervågningsanlæg, der sidder og på ganske George Orwellsk vis udspionerer os, mens vi kører rundt på landets veje. Og er det derfor, at du opfordrer dem til at udlægge de her kameraer? Ja, det er det. Staten har ikke ret til at spionere på os i øvrigt for vores egne penge, og det er meget, meget vigtigt, at staten ikke har mulighed for at få de informationer, som blandt andet ANPG kan indsamle, fordi det er, jeg tror, Edward Snowden har beskrevet det som sådan noget turnkey tyranny, altså det er bare noget, der venter på, at den rigtige person får lyst til at gøre noget med de her data, som vi ikke bryder os om. Så det er meget vigtigt, at de her ting bliver ødelagt og uskadeliggjort, og det mener jeg der stadigvæk, og jeg vil stadig også opfordre til, at man ødelægger de her ting. Jeg skal lige have set styr på, hvad er det for nogle informationer, de her kameraer, du siger, de sidder i trafikken. Hvad er det, de her kameraer, de gør, som er så slemt? De scanner din nummerplade, når du kører forbi i din bil, og så opbevarer de den information i en database, så de kan se, hvor din bil har været på et givet tidspunkt. Og den information kan man jo bruge til alle mulige fantasifulde, totalitære ting. Man kan blandt andet forestille sig, lad os sige, lidt ud i fremtiden, at børnenes statsminister gerne vil slå endnu et slag for børnenes rettigheder. Så kunne man forestille sig, at en mand og kone, de har 2 biler, og så bliver deres biler set i hver deres ende af landet, væk fra deres bopæl, og så begynder myndighederne at sige, hvordan kan det være, at jeres biler var de her steder, og I ikke var hjemme? Hvor var jeres børn? Kan det ikke være, at I misrygtede jeres børn på en eller anden måde? Og så kan man bruge de her informationer til at komme efter borgerne, fordi man har de her overvågningsting. Eller man kunne forestille sig, at man som myndighed siger, jamen hvorfor blev din varevogn set i det her villakvarter kl. 8 en lørdag aften? Laver du sort arbejde? Vi må hellere komme efter dig. Nu siger du kan forestille dig, at staten kunne finde på at bruge kameraerne til de her ting. Ved du, hvad den originale, officielle hensigt er med de her kameraer? Jamen, det er jo kriminalitetsbekæmpelse, man tænker at bruge det til. De mobile ANPG-anlæg, dem der sidder på politibilerne, de bliver brugt til at sådan finde folk, der ikke har betalt vægtafgift, folk, der ikke har betalt deres forsikring, eller biler, der er eftersøgt som stjålne af den ene eller anden grund. Så undskyldning er jo at bekæmpe kriminalitet, og det bruger man jo altid som undskyldning, men de faste ANPG-anlæg, de bekæmper jo ikke kriminalitet som sådan, de overvåger jo bare. De kan jo ikke løbe efter folk, hvis de ser, at der er nogen, der er eftersøgt, eller en bil, der ikke har betalt forsikring. Så det er ren og skær, i mine øjne, totalitær overvågning af borgerne, der bare venter på at blive misbrugt endnu mere. Så den her funktion med, at politiet for eksempel kan, når den scanner, så får de at vide, her er der en mand, der er eftersøgt på grund af, jeg ved ikke, fartkørsel, eller som du siger, han ikke har betalt sin forsikring osv. Det synes du ikke er en fair nok funktion? Det opvejer ikke for de her muligheder, som du beskrev før. Man kan sige, at de mobile ANPG-anlæg, altså dem, der sidder på politibilerne, de gør jo egentlig bare det, som politimanden ellers vil gøre, når han sidder og slår ting op inde i bilen. Så det kan jeg noget bedre leve med, end de faste ANPG-anlæg, der egentlig bare monitorerer danskernes færdsel. Det er også noget big data, som man kan bruge til at lave et billede over, hvad folk gør, hvor de er henne, hvilke vaner de har. Og anlæggene tager også billeder af bilen, så man vil kunne se, hvem der sidder inde i bilen også, hvis man begynder at interessere sig for det oveni. Så jeg kan meget let leve med de her faste ANPG-anlæg. Det er utroligt, at folk har fundet sig i, at det er blevet indført, men de fleste mennesker ved jo ikke engang, at de eksisterer, så det er jo lidt sørgeligt. Men hvorfor vælger du så at drage den konklusion, at den eneste måde at bekæmpe det på, det er at opfordre folk til at sabotere dem?
Men det har jo virket. Der er jo mange 10.000vis af mennesker, der ikke er blevet overvåget, fordi at der er ødelagt et antal af anlæg. Så det virker jo helt evident. Men jeg mener ikke, og det er nok det, du spørger om i virkeligheden, hvorfor jeg ikke går demokratiets vej, og hvorfor jeg ikke laver et forslag inde på Folketingets hjemmeside, hvorfor bla bla bla, alle de der ting. Men det virker jo ikke. Altså, man kan stå og hoppe og stampe og sige, jeg har frihedsrettigheder, I må ikke spionere mod mig, men det gør det jo alligevel lige meget, hvor meget man beklager sig. Så på et eller andet tidspunkt må man begynde at gøre noget selv, og sætte noget i værk selv. Nu siger du, at det her det er den primære ting, du er dømt for, det her med de her kameraer, der er blevet pillet ned. Nogle af de her mindre domme, du optegnede for os, hvorfor har du gjort det? Ja, nu kan jeg jo knap nok huske det alt sammen. Jeg har gået det igennem i en lang YouTube-video på et eller andet tidspunkt, hvor jeg går i hele dynen af ting igennem. Men for eksempel at sige, jeg tror, jeg har postet nogle billeder af nogle politibetjente og sagt, at hvis I møder ham her, så må I godt tage en alvorlig samtale med ham, og han går jo et tur med sin hund på Frederiksberg. Hvorfor jeg gør det, det er jo for at give myndighederne og myndighedernes tjenere en eller anden lille bitte konsekvens af deres dårlige opførsel. Fordi man kan sige, at systemet i sig selv giver jo ikke nogen konsekvenser nærmest til folk i systemet, der begår ulovligheder eller bare opfører sig meget, meget dårligt inden for lovens rammer. Man kan se på, hvad den uafhængige politiklagemyndighed blandt andet har af statistikker, og hvor mange gange borgerne får medhold i forhold, når de klager over politiet. Det er jo 3% af gangene, hvor borgerne får medhold, og så kommer den måske til statsadvokaten, hvis de smider den i skraldespanden hos DUP, og så kan statsadvokaten bare smide det i skraldespanden. Så det er et system, der er designet til at holde hånden over myndighederne, og det er godt, hvis man har et, kan man sige, civilt system blandt borgerne, der udstiller og gør det ubehageligt for systemets tjenere at gøre dårlige ting. Så du har simpelthen ikke tiltro til, at det system, der allerede er blevet lagt fast, muligheden for at klage, det har du ikke tiltro til virker? Nej, slet ikke, og det behøver man ikke at være en rablende anarkist som mig selv for at mene. Det kan man bare se på statistikken, at det ikke gør. Man kan også se på bare, lad os sige, minkskandalen. Hvem har oplevet nogle konsekvenser? Hvem er blevet fyret? Hvem er blevet sat i fængsel? Ingen. Politidirektøren, eller rigspolitichefen, han er jo blevet genindsat nu, og nu er Barbaras advarsel blevet trukket tilbage og sådan noget. Så nej, systemet er jo designet til at holde hånden over systemet basalt set. Var der en minister, der mistede sin post, og jeg tror heller ikke, Mette Frederiksen har haft det helt sjovt med den mediedækning. Nej, hun er dog stadigvæk statsminister, men det var nu heller ikke for at komme særlig meget ind på minkskandalen, men bare for at vise, at når systemet begår grove, alvorlige fejl og grove, alvorlige overgreb mod folk, så er konsekvensen helt utrolig lille i forhold til, hvis borgerne havde begået en eller anden form for fejl eller ulovlighed. Man må sige, at du i hvert fald har et motiv for det, du gør. Men hvis vi vender tilbage til din dom, hvad er det så egentlig, din dom blev? Der i 20, der blev jeg idømt 9 måneders ubetinget fængsel, som så er blevet udløst nu, hvor jeg skulle have været i fængsel. Var det den fredag den 13. januar, eller sådan noget den retning. Det var dommen for det, og det er jo så en potpourri-dom, der er slået sammen med alle de forhold, som jeg ikke engang lige kan huske på stående fod. Men hvorfor vil du ikke afsone den her dom? Jamen, hvorfor vil slaven ikke løbe tilbage til plantagen? Altså, jeg gider ikke at medvirke til min egen undertrykkelse, og man kan sige, at hvis jeg mødte frivilligt op i fængsel, så vil jeg jo på sin vis være min egen fangevogter, og det har jeg ikke specielt meget lyst til. Jeg har ikke lyst til, at den der fangevogter, han kravler ind i hovedet på mig, og jeg gør ting mod mig selv. Jeg har det moralsk og psykisk bedre med ikke at deltage i og undertrykke mig selv. Nu sammenligner du det med at være slave, men der har jo været en retssag. Altså, du er blevet indkaldt til en retssag, som du har valgt ikke at møde op til. Det har du været åben omkring, og du er blevet dømt til 9 måneders fængsel in absentia. Altså, du var der overhovedet ikke. Ja, det er en udeblivelsesdom, ja. Så der har jo været en retssag, hvor du har haft mulighed for at kunne forsvare dig selv. Mener du, at det har været en unfair retssag? Er det derfor, du ikke har mødt op? Jeg er ikke mødt op, fordi jeg mener, at hele retshandlingen er illegitim. Altså, jeg vil heller ikke møde op, hvis jeg var anklaget for at gå i røde sokker, eller kysse min kæreste på gaden, eller sådan noget. Så jeg vil kun møde op til retssager, hvis genstand er legitim. Hvis man laver en retssag om, at man skal forfølge folk for at bekæmpe tyranni, eller kæmpe for ejendomsret, eller sådan noget, så mener jeg ikke, det er legitimt, og så er det ikke min tid værd. Hvorfor placerer du
det, du er dømt for, i samme kategori, som at blive bedømt for at gå med røde sokker eller kysse sin kæreste. Det lyder bare lidt vildt. Man skal nok forstå hele princippet bag mine politiske holdninger og sådan filosofiske holdninger, hvis man skal svare på det spørgsmål. Og hele humlen i det, jeg tror på, det er jo ikke aggressionsprincippet og ejendomsret. Det vil sige, du må gøre alt, du har lyst til, bare du ikke skader andre, bare du ikke stjæler deres ting, bare du ikke voldtager dem, bare du ikke udsætter dem for fare. Du må gøre alle de her ting, inklusiv at forsvare dig imod overgreb, også fra statens tjenere. Det må du gøre, men du må selvfølgelig ikke skade andre og stjæle deres ting. Så det er det, der er udgangspunktet for min politiske filosofi, og både det at gå i røde sokker og have 1 kilo kokain i lommen er offerløse ting, som moralsk set er fuldstændig det samme, så man kan sammenligne de to ting sådan en til en faktisk. Det kommer vi meget mere ind på lidt senere, men altså, du er jo blevet dømt for det her, om du så mødte op eller anerkender loven eller ej, og hvordan har du det med at være eftersøgt af politiet på den her måde? Jeg har det nok meget, meget bedre, end de fleste mennesker vil have det, men det er også, fordi jeg har indrettet mit liv på en speciel måde, og at jeg nok har en relativt sådan robust traktorpsyke, der har det okay med at opleve ting, som mange mennesker ville synes var meget grænseoverskridende. Så jeg har det glimrende. Går nogle ture i solskinnet, og ellers lever mit liv på sådan en rimelig normal måde. Så jeg har det godt, tak. Ser du dig selv som skyldig? Ja, på samme måde som en person, der går i røde sokker, ser sig selv som skyldig, hvis han går i røde sokker, og det er ulovligt. Men der er ikke nogen skyldfølelse? Nej, jeg har ikke gjort noget moralsk forkert. Altså, jeg burde jo i virkeligheden have en medalje for det, jeg har gjort, ikke en fængselsdom. Okay, og det fylder ikke i din hverdag, det her, at være dømt? Lidt gør det jo nok, uagtet om jeg mener, at jeg har det glimrende med det, men det fylder ikke så meget, vil jeg sige. Okay. Men den påvirker ikke, hvordan din dagligdag hænger sammen? Altså, det er ikke noget, der rumsterer og sådan noget? Ikke så meget. Lidt måske, hvis man ser en politibil dreje om og køre efter dig, når du er kørt forbi den, så kan det godt være, at det lige gibber i mig. Men nej, jeg prøver virkelig ikke at lade det påvirke mig, fordi hvis jeg lod det påvirke mig rigtig meget, så vil min straf jo bare være dobbelt. Altså, så vil jeg jo sidde i fængsel nu, bare mit eget fængsel. Så nej, jeg prøver at lade være med at lade det påvirke mig. De her 9 måneders fængsel og de nogle af 70.000 kroner, du derudover skylder staten for de her sagsomkostninger. Det er vist meget mere, sådan, hvis man regner det hele op. Men ja, det er jo noget med 70.000 sagsomkostninger. Det er jo en sag i sig selv, men du har jo faktisk en ny sag på vej, som skulle starte her i næste måned. Hvad handler det om? Det er den sag, som jeg sad varetægtsfængslet for i, var det 21? Nu har jeg efterhånden dårligt til at huske årstal. Men det er den sag, hvor jeg er sigtet og anklaget for at opfordre til at begå dokumentfalsk i forhold til coronasituationen. Og jeg er anklaget for at have chikaneret statsministeren ved at dele et falsk en coronatest med hendes navn og CPR-nummer på. Så det er sådan nogle corona-relaterede ting, langt de fleste af dem. Hendes rigtige CPR-nummer? Ja. Hvordan har du fået det? Det kan man ret nemt finde på nettet. Der var jo en lækage af 90 politikers CPR-numre tilbage i 14 eller sådan noget, fordi de her 90 mennesker har stemt for et eller andet absurd, som så faldt nogle mennesker fra brystet. Tak til dem. Så hackede de på en eller anden måde et eller andet, hvor de så fandt masser af politikers CPR-numre. Så det kan du og jeg meget, meget nemt finde på nettet. Men hvorfor gjorde du det? Hvorfor synes du, det var en god idé? At lave den her test, eller lave det hele i det hele taget med at opfordre til dokumentfalsk og sådan? Jamen, det er også bare forfalske den her coronatest og sådan noget. Det er fordi, at man som frit menneske har ret til at gå til frisøren uden at spørge Mette Frederiksen om lov. Og det var jo sådan set det, situationen var under de her lockdowns. Altså coronapas-appen? Coronapas-app, ja. eller papirversionen af en coronatest, eller whatever. Altså, man har, hvis ellers frisøren selvfølgelig er indforstået med, at man kommer og bliver klippet, eller cykelhandleren er indforstået med, at man kommer og køber en ny kæde, kan man ikke som tredjepart forlange, at man lader sig teste for en eller anden sygdom, som de lige har bestemt, er super farlig lige på det tidspunkt. Vedkender du dig, at du har gjort de her ting? Ja, nu er jeg jo så ikke dømt for det endnu, så jeg skal nok
holde mig tilbage for at sige alt for mange detaljerede ting om det, men ja, altså selvfølgelig har jeg da opfordret til de her ting, og det er da helt legitimt at opfordre til at omgå statens tyranniske procedurer i det her tilfælde. Så ja, altså selvfølgelig har jeg da opfordret til dokumentfalsk i forhold til coronasituationen. Det vil jeg da gerne gøre igen, og jeg mener da, at alle, der har snydt med de her ting, de er nogle hædersmænd. Så har du tænkt dig at møde op til den her retssag? Nej, det har jeg heller ikke af samme grunde som den sidste retssag. Jeg mener ikke, at retshandlingen på nogen som helst måde er legitim. Det er systemet, der prøver at komme efter en person, der går ind for frihed. Så nej, jeg har heller ikke tænkt mig at møde op, men måske bliver jeg indfanget og puttet ind i retslokalet alligevel. Det ved man jo aldrig, men nej, jeg mener ikke, at retshandlingen er legitim, og i udgangspunktet har jeg da ikke tænkt mig at bruge min tid på det. Men hvad giver dig ret til at gøre alle de her ting i frihedsnavn? Det er samme ret, som giver dig ret til at gøre det, at dine rettigheder, dine grundlæggende menneskelige rettigheder er blevet krænket, så du har selvfølgelig ret til at slå igen. Du har ret til at forsvare dig proportionalt i forhold til de ting, du bliver udsat for. Så hvis man ved bare en lille smule om, kan man sige, sådan filosofi, liberalistisk, anarkokapitalistisk filosofi, så er det ret nemt at afkode, hvornår man har ret til at gøre hvilke ting. Altså, du har selvfølgelig ikke ret til at overfalde en person på gaden, fordi du gerne vil have hans penge og købe mad for. Det har du ikke ret til. Men hvis han gør det samme mod dig, så har du ret til at forsvare dig mod det. Eller hvis den her person, han kommer efter dig, fordi du går en tur med dine 6 venner i en skov under coronanedlukningerne, det var jo ulovligt, altså så har du også ret til at forsvare dig mod politiets overgreb i forhold til de ting. Alle mennesker har de rettigheder, men de fleste mennesker, de er jo ret tilfredse med ikke at være fri i virkeligheden. Ret mange mennesker har det godt med, at der er nogen, der bestemmer over dem og siger, hvad de skal gøre. Der har jeg jo lyst til at vende den lidt om, fordi du sagde tidligere, at de forseelser, som du ser som alvorlige, det er dem, hvor der er et offer. Er Mette Frederiksen ikke en offer i det her, du har gjort, i det her, du har offentliggjort hendes private oplysninger? Hvordan forsvarer du det? Jamen, på samme måde er hun et offer, som kan I huske den der sag i 2007 med urmageren, der blev forsøgt røvet af nogle, jeg tror det var nogle østeuropæiske gerningsmænd, og så skød han nogle af dem. Altså, på samme måde som de er ofre for at blive skudt af ham, de prøvede at røve, på samme måde er Mette Frederiksen et offer for de i øvrigt meget, meget milde ting, jeg har gjort mod hende. Så nej, gerningsmanden er ikke et offer. Du ser det her som selvforsvar? Ja, helt sikkert. 100%. Jeg ser det som egentlig uproportionalt selvforsvar, fordi det, jeg har gjort, er meget, meget mildere og meget, meget mere tandløst, end det, der er blevet gjort mod mig også. Ja. Men hvis vi ser bort fra alt det her med, hvorfor du har gjort det, og hvorvidt du føler dig skyldig eller ej, så må vi da bare konkludere, at det, at du ikke møder op til retten, det, at du ikke vil afsone osv., det er rigtig meget bøvl for systemet. Du får rigtig mange e-boksbreve med trusler om bøder osv., og nu skal du altså til at møde op. Altså, hvorfor ikke bare samarbejde? Vil du ikke spare dig selv så meget besvær? Jo, jeg tror, jeg vil spare mig selv for en del besvær, hvis jeg bare lå mig flyde med strømmen, ligesom herre og fru Hakkebøf. Uden at være alt for... No offense til herre fru Hakkebøf. No offense til dem, de hører alligevel ikke det, altså det er lige meget. Men jo, det ville være meget nemmere, men nu har jeg jo valgt et liv som politisk aktivist, så man kan sige, at jeg har lidt købt ind på, at det ikke skal være nemt for mig. Jeg mener heller ikke, at livet behøver at være nemt. Det bliver meget meningsløst, hvis det er alt for nemt. Men hvad får du så personligt ud af at være på tværs med systemet? Jeg får en stor personlig tilfredsstillelse og en følelse af mening i mit liv ved at gøre det, jeg synes er rigtigt. Så alt i alt så tæller det jo nok mere på plussiden end på negativsiden, vil jeg tro. Så det er personlig tilfredsstillelse og en viden om, at jeg lever i forhold til mine principper, og jeg siger ikke én ting og gør noget andet. Det har en meget stor værdi for mig. Men altså det her med at indgå i en retsstat og begå noget, som der er et demokrati, der har blevet enige om, at det er sgu ikke særlig godt, og det må vi ulovligt gøre, fordi det skader folk. Altså er det her ikke bare konsekvenserne af dine egne handlinger, som du ikke vil se i øjnene? Jo, det er konsekvenserne af mine egne handlinger, men nu bruger jeg en analogi igen, det kan jeg godt lide. Altså, slaven, der løber væk og bliver pisket, fordi han er løbet væk, det er jo også bare en konsekvens af hans egne handlinger, kan man sige. Så jo, på den ene side kan man da godt sige, at jeg selv er skyld i det, men på den anden side kan man sige, at man som offer ikke er den, man skal pege fingre af.
Hvis vi dykker ned i den der analogi, du bliver ved med at bruge, med slaven og herren, føler du, at du er en slave i det her system? Var det ikke Nozick, der havde sådan en lang historie om, hvornår man egentlig er en slave? Altså, er man kun en slave, hvis man virkelig er en slave på bomuldsplantagen, og pisken bliver svunget over hovedet på en? Eller er man også lidt en slave, hvis man af nogle mennesker forhindres i at ryge det, man gerne vil? Eller de her mennesker, de tager halvdelen af ens indkomst og bruger dem på krig i Mellemøsten, og de i øvrigt, når de har lidt lyst til det, og der er en influenzasygdom i landet, de så forfølger en, hvis man mødes med sine 5 venner. Altså, det er sådan en glidende overgang, hvor meget slavehed man er udsat for, fordi selvfølgelig er jeg ikke på bomuldsplantagen, og selvfølgelig kan jeg da sådan bevæge mig nogenlunde frit rundt, men man er jo ikke rigtig fri, når man bliver udsat for de her ting. Er ingen af mig slaver? Jeg tror, at mange mennesker har det rigtig godt med ikke at være så fri, som jeg gerne vil være. Så især jeg vil ikke selv sådan, men nu lever I jo også af statens penge, der er taget fra folk med magt. Så man kan sige, at I er nok mere på ridefodernes hold lige på det område, end I er på slavernes hold. Siger du det, fordi vi er på et statsstøttet medie? Det er de penge, der er blevet taget fra folk? Ja. Alt i alt, hvad vil du sige, du har lært af hele det her retsdrama, som du har været igennem? Har du lært noget af det? Jeg ved ikke, om jeg rigtig har lært så meget. Altså alle de ting, der er sket for mig, er jo noget, jeg har forudset ville ske. Når man gør A, så er det ikke særlig svært at forudsige, at der sker B i systemet. Så jeg ved som sådan ikke, om jeg har lært noget, men jeg har da i hvert fald lært, at jeg har det ganske godt med de ting, jeg har gjort. Og jeg har sådan, også når man lige lægger sig til at sove om aftenen, de der 3 minutter før man falder i søvn, så tænker man, er jeg på rette spor nu? Er det bare, har jeg taget fuldstændig fejl? Og indtil videre, så har jeg ikke sådan, så er jeg ikke kommet frem til, at det er tilfældet. Så de her retsanliggender, som du har været igennem, den kommer du ikke til at samarbejde med. Du kommer ikke til at betale noget der tilbage, du kommer ikke til at møde op i fængslet, du kommer ikke til at møde op til næste retssag. Men vi vil gerne høre, om der er nogle love i det her nuværende samfund, som du faktisk mener er okay at opretholde i det her retssystem. Og hvis vi bare skyder løst fra hoften, Otto, har du en lov, hvor du tænker, det er egentlig fair nok, at vi opretholder den i det nuværende retssystem? Jeg synes skattesvindel, det synes jeg, det er meget fint, at vi opretholder det, at man kan blive straffet for det. For ikke at betale sin del af skat? Ja. Hvad synes du, Lars? Der sagde du så lige, at du går ind for afpresning. Jeg mener ikke, at man skal straffe folk for at beholde deres egne penge, som de selv har tjent. Jeg anser alle quote-unquote, svindlere for frihedskæmpere, og på det område er jeg jo nok meget på hold med Mogens Glistrup. Altså, jo færre penge man giver til magthaverne, jo færre penge har de til at undertrykke en for, jo færre penge har de til at overvåge en for, jo færre penge har de til at sætte en i fængsel for offerløse forbrydelser, gå i krig i Mellemøsten, slå uskyldige kvinder og børn ihjel i fremmede lande, låse en inde i huse under influenzaepidemier, den slags ting. Så jo færre penge man giver til myndighederne, Mette Frederiksen eller Lars Løkke, eller hvem der nu lige sidder på magten, de er jo alle sammen stort set ens, jo bedre. Fordi alt det gode, man kan gøre med skattepenge, altså alt det gode, som staten gør, det kan vi også godt selv gøre, bare på en mere effektiv måde, og alt det dårlige, det skal de selvfølgelig ikke have penge til at udføre. Men jeg tror, der er ret mange, der sidder med tanken om, at det er deres måde at bidrage til fællesskabet på. Ved at give en pulje af det, de tjener, til for eksempel at finansiere sundhedssektor og sikkerhedsnet osv. Det er da også på nogen måde rigtigt. Det er bare dem, der har så taget monopol på at sidde på det her fællesskab. De har også bare fået nogle interesser for at gøre nogle meget, meget forfærdelige ting ved os. Det er jo ikke kun sundhedsydelser, som i øvrigt i mange tilfælde virker rigtig dårligt. Ældre, der ligger med uskiftede bleer i mange, mange timer, eller folk, der ikke får opdaget deres kræft i tide, og der er kæmpe ventelister og alle de her ting. Det er jo ikke kun det, pengene går på, så det er sådan lidt en naiv måde at se det på, men det er jo det, der står på indpakningen, kan man sige, når man sidder i 8. klasse og har samfundsfag, og det giver jeg ikke så meget for, fordi den reelle virkelighed er noget andet. Så skattesvindel kan vi godt krydse af. Den skal vi nok lade ligge et andet sted i retssystemet. Hvad synes du om sådan noget som vold og overfald og drab? Jamen, der er de fleste bestemmelser i straffeloven er jeg jo for. Altså, det er jo ting, der kriminaliserer
forbrydelser imod liv og helbred og ejendom og sådan noget, og det er jo for alt sammen. Altså, jeg er for straffelovens paragraf 244, 45, 46, 276, som er tyveri, eller 288, som er røveri, bla bla bla, alle de der ting. Så selvfølgelig er jeg det, men altså straffelovens bestemmelser om narkotika, eller om våben for eksempel, eller om rufferi, altså det at tjene penge på andres prostitution, hvilket i virkeligheden bare er at være arbejdsgiver, det er så selvfølgelig imod. Så hvis jeg pander nogen ned i byen, slår dem gevaldigt hen over hovedet, jeg ved godt, jeg ser lille ud, men altså, jeg slår en proppernæve, og jeg tror gerne på. Ja, og jeg siger, ved du hvad, han var en idiot, jeg gider ikke møde op i retten, jeg gider ikke afzone, jeg gider ikke udstå min straf for det her, jeg har gjort. Synes du så, at jeg er uetisk? Ja, det synes jeg. Så mener jeg, at om man så er en privat retsinstans, som jeg jo gerne vil have, eller man er systemet, så mener jeg jo i det tilfælde, at det er legitimt at give dig nogle konsekvenser og gøre noget ved dig, fordi du har skadet et andet menneske. Men hvis du i byen har stået på et gadehjørne og har røget dig en dejlig joint, i stedet for at drikke dig stanghamrende beruset, og så politiet kommer og siger, nu gør vi også noget ved dig, så mener jeg ikke, det er legitimt. Så narkolovgivning, det kan vi også smide hen over skulderen? Det kan vi i den grad, ja. Okay. Hvorfor kan vi smide en våbenlovgivning over skulderen? Fordi det er jo kun slaver, man forbyder at eje våben. Selvfølgelig, når myndighederne har ret til at eje våben, så har du da også ret til at eje våben. Hvordan skal du ellers forsvare dig effektivt mod overgreb, enten fra dine medborgere eller fra myndighederne? Men hvorfor skal det være en ret for en fyr som mig at kunne eje et automatgevær? Jeg skal lige have på plads. Har du nogensinde skudt med et våben før? Jeg ved du, hvordan de virker? Jeg har nogensinde skudt med et våben. Våbensikkerhed? Nope. Okay. Ja, så kan man sige, at hvis vi boede i et privat samfund, så vil der også være lov, og så vil den jurisdiktion, du boede i, måske sige, at ja, for at eje våben, så skal du opfylde nogle betingelser for at bo i vores boligblok, og sådan, at du ikke sådan, skyder folk ved et uheld. Det kunne man sagtens forestille sig. Men det at være ubevæbnet er jo tilsyneladende mange danskere sådan højeste moralske mål på mange områder, og jeg kan ikke rigtig se, hvorfor at man skal gå rundt og være ubevæbnet, eller man ikke skal kunne forsvare sig selv effektivt. I lande, der har en våbenlovgivning, som er mere på linje med det, jeg vil, og nu tænker I USA. Men lad os bare tage Tjekkiet, der er 250.000 mennesker, der har lov til at gå bevæbnet rundt, altså sådan noget concealed carry, hvor de har en pistol i bukselinningen. Der er ikke højere mordrater eller højere kriminalitetsrater, end man har i Danmark, så jeg mener da også, at det er et spørgsmål om at bekæmpe kriminalitet, at folk kan være bevæbnede, så som Robert Heinlein, den gode science fiction forfatter, han sagde på et tidspunkt, an armed society is a polite society. Når man skal forsvare sine handlinger med livet som indsats, så har man det nogle gange med at opføre sig pænere. Men hvorfor vil du føle dig mere sikker i et samfund, hvor du kan gå rundt med en pistol i bæltet, for eksempel? Fordi at jeg ved, at du som godt menneske vil bruge den pistol til nogle gode ting, og som tilstanden er nu, der er det kun myndighederne og de kriminelle, der har våben. Så de mennesker, du gerne vil have ikke ejet våben, de ejer våben alligevel i dag. Så man kan sige, at våbenlovgivning virker jo kun på dem, der vil overholde lovgivningen, og jeg er ikke sikker på, at LTF, hvis de da stadigvæk eksisterer, det gør de nok i en eller anden form, men jeg er ikke sikker på, at bander og andre kriminelle, de giver særlig meget for våbenlovgivningen, så de skyder jo allerede hinanden. Så man kan sige, at lovgivningen på den måde kun forhindrer os fredelige civile mennesker i at forsvare os. Det forhindrer ikke vores overgrebsmænd i at eje våben. De er ligeglade. Så narkotikalovgivningen, våbenlovgivningen, du nævnte også prostitution. Det kan vi smide henover. Og skattelovgivningen. Skattelovgivningen, den smider vi den, også væk. Der finansierer det hele. Så hvis man kommer den til liv, så vil det se meget lysere ud. Men vold, overfald og drab, den kan vi godt beholde. Hvad synes du om sådan noget som indbrud og tyveri? Jamen, det er jo en krænkelse af den private ejendomsret, og det er jo den private ejendomsret, der ligesom driver alle mine politiske og filosofiske holdninger på det her område, så selvfølgelig mener jeg, at det er forkert at stjæle hinandens ting. Når du har tjent dine ting og købt en dejlig læderhjørnesofa, så er der selvfølgelig ikke lov til at komme med min lastbil og tage den fra dig. Eller tage halvdelen af den og kalde det skat, for eksempel. Selvfølgelig har jeg ikke det. Så skat er jo også bare en form for tyveri eller afpresning. Så nej, det er jeg selvfølgelig også imod. Så hvis man gør det, så skal man møde op i retten, når der kommer et brev i e-boks? Det er et svært Ja, det mener jeg faktisk, at man skal. Man skal i hvert fald møde en eller anden konsekvens, og man skal ikke blive overrasket, hvis ens ofre forsvarer sig imod ens udåd. Jeg kan så forestille mig, at det er det samme med sådan noget som hærværk. Ja, alt hvor du bryder den private ejendomsret.
hærværk, vold, røveri, mord, voldtægt. Voldtægt er jo egentlig også bare en overtrædelse af den private ejendomsret, fordi du ejer din krop, og nogen kommer så og bruger din krop til noget, du ikke har sagt ja til. Så man kan sige, at din ejendomsret også er blevet brudt der. Så det er egentlig et relativt nemt princip, når man først begynder at tænke over det, og mine holdninger er ikke, vil jeg sige, sådan svære at afkode. De fleste er bare nok ikke enige med mig alligevel. Men hvis jeg nu lavede graffiti på for eksempel Christiansborg, det er jo også hærværk. Nu er vi ude i sådan nogle ting, hvor man sådan skal tænke, jeg skal bare lige helt forstå. Ja. Fordi så skal man først afkode, om Christiansborg er omfattet af den private ejendomsret. Ejer staten det, den siger, den ejer? Og det mener jeg ikke, den gør. Så lad os tage et andet eksempel. For eksempel Christiania. Det er jo også et område, der blev befriet fra staten der i, hvad var det, 71 eller 70 eller whatever. Og der mener jeg jo, at dem, der brød ind på Christiania og besatte Christiania, de egentlig bare har befriet ejendommen fra staten og sådan homesteadet den og gjort det til deres egen. Så nej, man kan godt komme ud i sådan nogle ting, hvor man lige skal tænke sig lidt om og sige, er det her faktisk også forkert? Så nej, i det tilfælde, der mener jeg faktisk ikke, at det er særlig forkert. Men altså i sidste ende, hvilke lov synes du altså er de vigtigste at opretholde i vores samfund, hvis der overhovedet er nogen? Jeg mener jo, at lov skulle udbydes på det private marked, ligesom alt andet. Hvad mener du med det? Hvad mener du med, at lov skal udbydes på det private marked? Hvis du tager ud i Fields for eksempel, så er der nogle regler ude i Fields. Du må ikke stille dig op på torvet i Fields og begynde at sælge dine egne brændte mandler. Det er der en lov mod, kan man sige, ude i Fields. Det er deres egne regler. Så jeg mener, at folk på deres private ejendom kan sætte egne regler, ligesom et indkøbscenter. Så de vigtige love at opretholde for civilisation og samfund er bare ejendomsret og beskyttelse af frihed og frihedsrettigheder. Hvis vi nu så er et ekstremt scenarie, og vi siger, at der er et sted, privat ejet, som har en lov om, at du ikke må skyde andre, og så du tager et andet sted hen, hvor de siger, at du godt må skyde andre. Vil det så være det optimale i forhold til det, der er nu? Det er jo også et sjovt eksempel at tænke over. Kan man lave et sted, hvor man ligesom på privat ejendom har hævet den private ejendomsret? Og man kan jo måske finde eksempler, måske ikke lige så tosset her. Det var ekstremt. Det var et ekstremt eksempel, men alligevel et godt eksempel, fordi lad os sige, en boksekamp er jo sådan set et lille område, hvor man har ophævet voldsparagrafen. Så længe folk er indforstået med det på det område, de befinder sig på, så mener jeg også godt, at man vil kunne lave det, som du vil. Jeg tror dog ikke, der vil være særlig mange kunder til det, og der er ikke særlig mange, der vil tage derhen. Det håber jeg heller ikke. Okay, vi har i baghovedet, at vores frihed stopper ved andres krop og legeme, ingen vold, og vi skal respektere den offentlige, den private ejendomsret, yes. Nemlig ikke den offentlige ejendomsret. Så ingen tyveri, ingen hærværk, men vi skal bare gå løs med narkovåben. Yes. Men Lars, du har jo ikke altid været sådan her. Man kan måske undre sig lidt over, hvor du har fået alle de her holdninger fra, som du kæmper for i dag, men før du gjorde det, der var du jo faktisk både medlem af forsvaret, og du har også været politibetjent. Hvorfor har du været politibetjent, når du tydeligvis ikke tror på det retssystem, vi har lige nu? Jeg søgte ind i politiet i 2006 eller sådan noget, så det er efterhånden ved at være et stykke tid siden. Yeah. Og jeg har jo ikke altid haft de her holdninger, så dengang, der var jeg, som de fleste andre mennesker en person, der ikke havde tænkt en eneste selvstændig politisk eller filosofisk tanke. Og så ville jeg jo egentlig gerne hjælpe folk, men jeg ville også gerne køre i bil og gå med pistol. Skal man huske på, jeg var en ung mand på det tidspunkt. Så jeg havde nogle andre holdninger, og jeg var bare draget af de ting, som man gør i forsvaret og politiet. Så jeg var der helt klart på den anden side af rækværket, kan man sige. Hvorfor vælger du så at holde op igen? Jeg begyndte nok bare at læse om ting på alle mulige steder, også på internettet. Og det er jo farligt, så falder man i kaninhullet. Og når man det startede jo i politiet med, at jeg jo ikke ville betale licens. Så det startede med sådan nogle småting, og jeg ikke ville håndhæve lov om euforiserende stoffer. Jeg ville ikke tage folks cannabis-cigaretter fra dem. Og så er jeg sådan en person, der godt kan lide at leve i overensstemmelse med, hvad jeg tror på. Så jeg tænkte, er der et bagvedliggende princip for de her ting? Og det fandt jeg ud af, at det var der. Og så tænkte jeg, hvorfor tror du så ikke på de andre ting? Hvorfor tror du på, at du må indfange folk til værnepligt, når du ikke tror på, at du må bestemme, hvad de ryger, for eksempel? Og så tænkte jeg, gud, der er der et bagvedliggende princip, som jeg basalt set kan komme til at bryde hver eneste dag, jeg går på arbejde som betjent. Så må jeg sgu hellere lade være med at være politibetjent. Men den her politiske
opvågen, som du gennemgår i din tid hos politiet, dem får dig simpelthen til at stoppe igen. Hvad tænker du skal lave, når du er færdig? Færdig med aktivisme? Eller færdig med at være politibetjent? Jeg studerede lidt jura bagefter, jeg kom tilbage og var lidt vagt bagefter. Ja, altså, hvis man er relativt ung og relativt frisk, både i krop og sind, så kan man altid finde et eller andet at lave. Så jeg stod mig ret hurtigt på politisk aktivisme bagefter. Mm-hmm. Det var nok det, jeg i virkeligheden synes var mest vigtigt at lave. Så jeg har lavet alle mulige ting. Jeg har solgt cannabis-cigaretter på forhåndværende justitsminister Morten Bødskovs Facebook-side. Hvordan fik du adgang til den? Alle kan jo lave kommentarer, eller kunne i hvert fald dengang. Det var ikke sådan, jeg slog ting op som Morten Bødskov, men jeg brugte bare hans, kan man sige, platform til at... Skrive kom og køb. Ja, præcis. Okay, hvorfor gjorde du det? Fordi jeg vil gerne sætte fokus på, hvor forkert det er, at mennesker som Morten Bødskov mener sig berettiget til at bestemme, hvad du må ryge. Så det var sådan en aktivistisk kamp på en lidt spøjs måde, som kunne få mediernes opmærksomhed. Og så har jeg lavet alle mulige andre ting. Jeg er dømt for såkaldt racisme ved at sige, at muslimske mænd gør forfærdelige ting ved kvinder, og jeg er jo også blevet sigtet for på et tidspunkt at sige, at pædofile er forfærdelige mennesker, fordi at pædofili er jo en seksuel retning. Jeg blev så ikke dømt for det, men det blev jeg sigtet for på et tidspunkt. Så alle mulige mærkelige ting i sådan et sammensurium af love, der alle sammen har det til fælles, at de krænker folks enten ytringsfrihed, eller ejendomsret, eller friheden til at kunne gå en tur uden at blive overvåget, eller køre en tur uden at blive overvåget. Så jeg har sådan været lidt rundt, og hvis man ser det udefra, uden at kende det bagvedliggende princip, så synes man nok, det er underligt, fordi hvad har licens med narkotika at gøre? Af alle de her operationer og missioner, du har været med til at organisere og været med i gennem tiden, hvad for en af dem har gjort det største indtryk på dig? Altså, det største sådan, indtryk er jo klart, at jeg har fået en dom på 9 måneders fængsel for at medvirke til at ødelægge, sabotere de her ANPG-kameraer. Men jeg ved ikke rigtigt, om der er én ting, der har gjort et stort indtryk. Jo, det har måske gjort et indtryk på mig, hvor nemt det har været for mig at få en masse opmærksomhed i forhold til ting, jeg har lavet. Det er jo ikke sådan, jeg kommer ikke fra Spektra og har sådan en stor organisation i ryggen, der hjælper mig og alt muligt. Jeg er jo bare ene mand med en computer og sådan en nogenlunde evne til at sætte komma og skrive ting og provokere folk og lave videoer og sådan noget. Så det har nok i virkeligheden overrasket mig og gjort indtryk på mig, hvor langt man kan komme, hvis man bare er dedikeret, og hvis man er en lille bit smule ligeglad med sin egen frihed, sikkerhed og sådan måske velvære en gang imellem. Ja, fordi den her liberale aktivisme, som du omtaler, den deler du jo både på YouTube og på Twitter, og du har også en podcast, der hedder Ytringspligt, hvor du deler det her. Hvorfor prøver du at komme ud til så mange mennesker med de her beskeder? Som de fleste andre mennesker, så vil jeg jo nok bare have, at alle andre skal være ligesom mig. Eller i hvert fald mene nogle af de samme ting, som jeg mener. Så jeg gør det jo for at påvirke folk i en anti-autoritær retning. Mm-hmm. Og så kan det godt være, at folk, der lytter til mig eller hører den her udsendelse, ikke siger, nå ja, Lars har ret, lad os da blive anarkokapitalister med det samme, og lad os sløjfe skattebetalingen og leve for sorte penge og sådan noget. Men det er måske heller ikke en realistisk målsætning at have, men bare det, at jeg måske gør folk en lille bit smule mere anti-autoritære, at jeg gør, at folk tænker, ja, gud, det er sgu da også forkert, at Mette Frederiksen sender politiet efter mig og mine 5 venner, når vi går en tur i skoven. Hvis bare folk tænker det, så synes jeg, at jeg er kommet et ret langt stykke vej. Og hvad er det for en respons, du møder fra dine seere og lytter? Der er jo sådan en selvselektion i folk, der ser visse ting. Så jeg oplever jo for det meste gode ting. Altså folk, der er enige med mig og synes, at statsmagten er gået for langt, og de egentlig bare er en kriminel bande, der har legaliseret deres egne forbrydelser. Men jeg oplever i overvejende grad positiv respons, fordi Herre Fru Danmark jo heller ikke følger med i, hvad jeg går og foretager mig. Føler du samtidig et ansvar? Nu ved jeg jo godt, at du er blevet dømt for at opfordre til hærværk og så videre af offentlig ejendom. Men føler du et ansvar for de her, hvad kan man sige, ret ekstreme meninger, som du deler med folk på internettet? Altså, alle personer har jo agens i deres eget liv, og
selvom jeg siger til jer, at I skal gå ud og stjæle Klaas' tegnebog. Ja, det lover vi ikke gør, Klaas. Så er det jo ikke min skyld, hvis I gør det, fordi I har selv besluttet at gøre det. I er jo ikke sådan nogle robotter. Men jeg føler da sådan et ansvar på den gode måde for at have påvirket nogle mennesker til at have nogle, efter min mening, mere fornuftige holdninger til verden. Så det her, du advokerer for inde på dine forskellige SoMe-kanaler, hvor du jo også frit deler meget af det her aktivisme og den her retssag, du er på vej igennem, der advokerer du jo, som du har hentet til hele vejen igennem programmet, for en liberalisme, for et anarki og for et meget større frit marked. Og det er vi jo super interesserede i, og tror jeg. Så vi tænkte, hvis vi nu gav dig for en stund magten over Danmark. Vi taler den udøvende, den dømmende, den lovgivende, dem alle sammen. Ja, Danmarks Judge Dredd. Ja. Ja. Hvad er det første, vi skal have lavet om? Hvordan skal vi indrette det her samfund? Altså, mit første svar til, hvis jeg blev givet ultimativ magt i Danmark, det var at tage kasketten af og fyre mig selv og gå hjem. Jeg har ikke lyst til at bestemme over andre mennesker. Det er jo hele humlen i det, jeg gerne vil. Det er en decentral verden, hvor der ikke er nogen, der sidder på toppen og siger, at nu skal du gøre det, nu skal du gøre det. Men okay, lad os sige, at jeg vil bruge magten til et eller andet. Jamen, så vil jeg da starte med at afvikle så meget som muligt. Og som Glistrup sagde, så vil jeg måske gøre mig selv til minister for afvikling af offentlig virksomhed. Da han bliver spurgt om, hvilken ministerrolle han ser sig selv i efter jordskredsvalget i 73. Noget i den retning. Altså, hvis man tog pragmatikerhatten på og sige, okay Lars, du får jo ikke din vilje alligevel. Så hvad vil du gøre i det her tilfælde, der kan være politisk spiseligt? Så hvis jeg giver en lille smule ned, jamen, så var det sådan noget som at sætte skatten markant ned. Okay, vi kan nok ikke komme helt af med staten, men bare at staten bliver mindre, det er også en sejr. Vi kan gøre cannabis lovligt. Det er ikke hele narkomarkedet, men bevares. Det vil da tage nogle milliarder fra i hvert fald 1 milliard her i København om året fra islamistiske indvandrerbander. Det synes jeg da også var en rigtig god idé at gøre. Vi kan legalisere såkaldt rufferi, sådan at prostituerede kan arbejde under ordentlige forhold, hvor de kan have et arbejdsgiverforhold. Altså ligesom I har i forhold til jeres, jeg ved ikke, hvem jeres redaktør er, men I har jo også et arbejdsgiverforhold, fordi I gider ikke at lave alle de ting, som han beskæftiger sig med, så deler man opgaverne, og det må prostituerede ikke. Det kunne jeg også godt tænke mig at smide i skraldespanden. Alle sådan nogle ting, hvor staten blander sig rigtig meget i folks liv, truer dem med at sætte dem i fængsel, hvis de renser deres egen tagrende fra en frontlæser, som der var en bondemand for efterhånden 10 år siden, der blev sigtet for. Sådan nogle ting kunne jeg da godt tænke mig at komme til livs som pragmatiker, Lars. Så der er masser at tage fat på. Så når du skræller alt det her på staten, hvad er det så egentlig staten skal gøre i det her perfekte samfund? Staten skal ikke gøre noget i mit perfekte samfund. Staten er en illegitim organisation, der bryder den private ejendomsret. Men det lyder som om, der stadig er noget tilbage i den. Nej, okay. nu var jeg pragmatiker. Det var den moderate. Jeg var pragmatiker, Lars. Det var pragmatiker. Så nu taler du med ekstremist, Lars. Igen. Okay, jeg vil gerne ud i ekstremist Lars' Danmark. Nu har vi hørt det moderate. Vi sætter skatten ned, vi skaffer os af med nogle af de her begrænsende lovgivninger. Hvis vi boede i et minarki, altså en nattevægterstat, det som vi i gymnasiet fik at vide, var det værste i hele verden af vores venstreorienterede historielærer, så ville vi være kommet et rigtig godt stykke vej. Og hvis vi levede i det samfund, så var aktivisten Lars Andersen nok heller ikke blevet skabt, fordi så var jeg ikke blevet provokeret til at synes, at det hele var så slemt, som jeg synes, det er i dag. Og hvad er det for en stat? Det er en stat, der kun beskæftiger sig med at drive domstole, drive et ydre forsvar, noget som Danmark jo faktisk ikke engang kan finde ud af i dag. Hvis der er nogen, der truer Danmark, så kan vi jo ikke engang forsvare vores egne grænser. Det er jo spøjst, at man har en stat, der er så stor og grådig, og den ikke engang kan det. Så skal staten også i et minarki, og det er jo ikke mig, der taler, det er jo pragmatiker Lars, der taler, men så skal den også have sådan nogle sikkerhedsydelser som politi og den slags ting. Men ikke mere end det. Kun det allermest bare bone, og så ellers lade folk fuldstændig være i fred. Okay, så hvad jeg hører er, at vi bevarer domstolene, vi bevarer politiet, vi sætter skatten en hel del ned. Forsvaret i et minarki. Og forsvaret også. Okay. Men jeg er ikke minarkist, husk det. Okay, hvad vil du, hvis du virkelig får lov at vælge dit ideelle samfund, det perfekte, hvad vil du gøre? Så vil jeg leve i et meget, meget decentralt samfund, hvor der ikke var en statsmagt. Hvis nogle mennesker besluttede sig for, at de gerne vil have en slags statsmagt, og leve under den som frivillige og frivilligt betale skat og
alle den slags ting. Altså, så er det ikke noget problem for mig, hvis folk de er stalinister, bare de ikke blander andre ind i det, og bare de ikke finansierer det med andre menneskers penge. Så mit perfekte samfund er et statsløst samfund, hvor der ikke er en gruppe i samfundet, der har rettigheder til at stjæle, til at afpresse, til at sætte folk i fængsel for at ryge det forkerte. Altså, så fandtes den gruppe ikke. Så var det lige så umoralsk, som hvis du eller jeg gjorde de ting. Men hvorfor tror du, sådan et samfund vil fungere? Hvorfor det vil, eller om det vil? Begge dele. Det fungerer jo på mange måder i dag. Når du går ned og køber ind i Netto, så er det jo et udtryk for markedsanarki. Altså, der er ikke nogen, der har befalet Netto til at have mælk på hylderne, og der er ikke nogen, der har befalet dig at gå ned og købe det. Det er en interaktion, I har på det frie marked, og det gælder i øvrigt i de fleste andre livsforhold. Det gælder, når du finder kærester, når du handler med folk, når du køber et nyt tag, eller når du tager en forsikring. Når du går ned igennem strøget, bliver du ikke passet på af politiet i virkeligheden, så bliver du passet på af et privat vagtselskab, der hedder G4S. Så jeg vil gerne bare udbrede den her markedstænkning til alle andre aspekter i samfundet. Men hvorfor har du så meget tiltro til det frie marked? Fordi jeg kan se, at det virker, og der er ikke noget alternativ til det. Alternativet er, at jeg stikker en pistol i snuden på folk og siger, betal ellers. Og det er ikke noget alternativ. Så man kan sige, at selvom du ikke mener, der er et alternativ, selvom du mener, at det frie marked er dårligt, så er der bare ikke noget moralsk alternativ til det frie marked. Okay, så Lars' perfekte idealsamfund, der afskaffer vi staten. Og i statens vakuum, alt det staten stod for før af ambulancer og brandvæsen og retssystemer og politier, alt det der, det er nu det frie marked, der tager sig af det. Så hvis vi bare tager det helt ned på borgerniveau, Otto og jeg som ganske almindelige mennesker, hvis vi nu gerne vil have fat i, lad os sige en ambulance, Otto falder om og har det rigtig dårligt, og jeg skal ringe 112. Det er jo som regel staten, der står for det. Men altså, i det her perfekte samfund, hvad gør jeg så? Altså, ambulanceservices har der i mange, mange år været drevet af Falck, som er et privat firma. Det har jo ikke været en statslig organisation, der har stået for det. Det er staten, der har stået for at betale for det, men man kan jo sagtens forestille sig, at betalingen til det vil kunne ske igennem din forsikring, eller det var noget, du tilkøbte. Du er ung og frisk, så du vil gerne tilkøbe en mindre ordning, fordi du ikke regner med, at du kommer ud fra noget slemt, eller du er ekstremsportsudøver, så du mener, at der er mere grund til, at du skal passes på og kunne få meget, meget hurtig hjælp med en helikopter eller whatever. Så ja, alle de services, du får i dag, det mener jeg, at du skal betale for selv, eller gennem din forsikring, eller en eller anden frivillig ordning. Du skal ikke trues til at betale til noget som helst. Så det er altså et tilvalg. Jeg skal selv ind og finde forsikringen og sige ambulanceservice, ja tak. Hvis jeg nu ikke har gjort det, hvis jeg har været en lille slem person og har fuldkommen glemt det, eller ikke havde råd til det. Ikke havde råd til det. Måske havde jeg bare ikke penge i budgettet. Jeg havde nedprioriteret det. Du vil hellere gå i byen og ryge cannabis. Ja, hvis jeg nu hellere vil det, og Otto han ligger der, og han har det sgu ikke godt, og han skal bruge en ambulance, så kommer de bare ikke. Altså, så er der ikke nogen udvej. Det vil der nok være. Altså, der findes jo rigtig meget velgørenhed og den slags ting, hvor folk frivilligt hjælper hinanden, uden at være tvunget til at hjælpe hinanden. Men ja, lad os bare tage den ud i ekstremen, for det er det sjoveste at afdække principperne. Yeah. Lad os sige, at der er en person, der ikke kan få hjælp. Han har ingen venner. Han er en idiot. Der er ingen, der vil hjælpe ham. Og skal han så have hjælp, eller har han krav på hjælp? Og der siger jeg jo nej. Hvis man ikke på nogen som helst måder kan få hjælp af frivillighedens vej, så har man ikke ret til at tvinge andre mennesker til at hjælpe en. Altså det er jo slaveri i ordets næsten egentlige betydning, at tvinge andre mennesker til at arbejde for sig. Om det så er for at køre ambulance, eller det for at gøre alle mulige andre ting. Så nej, i sidste ende, så er konsekvensen jo, at det godt kan ske, at der er nogen, der ikke får hjælp, og det er jeg så mere end villig til at leve med. Så det vi lidt fisker ud i her, det er jo, at man jo i det her samfund tænker, at man skal stadig på arbejde og tjene nogle penge og så videre, som det frie marked siger. Men hvis jeg nu falder og slår hovedet rigtig slemt, får en hjerneskade, jeg kan simpelthen ikke arbejde. Jeg er sådan ret dum og ufunktionsdygtig. I det nuværende samfund vil man jo nok få en form for sygedagpenge, noget kontanthjælp, et eller andet offentlig støtte. Hvis systemet virkede, så vil du måske få, at du kan læse masser af eksempler på, at selv det, som står på indpakningen af systemet, det er ikke det, man får. Altså, hvor nemt er det at få en førtidspension, selv hvis man er rent faktisk berettiget til det, og man er syg og ikke kan arbejde. Det er der jo kæmpe problemer med, at folk får den hjælp, som de quote-unquote har ret til. Men nu afbryder jeg dig. Ja, men i dit samfund, så vil jeg altså hvis jeg var i den her situation, være afhængig af velgørenhed.
Ja, eller afhængig af den forsikring, du havde tegnet, enten igennem, hvad du selv betalte, eller måske igennem, hvad dine forældre havde betalt til. Så ja, det var et personligt ansvar, og ikke andre menneskers ansvar. Okay. Hvis vi helt kort skal opsummere den her ideelle samfund. Hvis du skulle opsummere det i én sætning, hvis du kan gøre det. Så vil jeg sige ejendomsret. Ejendomsret. Det er det, jeg vil opsummere samfundet til. Og det er også lidt, kan man sige, misvisende på nogle måder at sige mit ideelle samfund, fordi jeg vil jo ikke bestemme, hvordan I lever. Det kan sagtens være, at I vil leve på en fuldstændig anden måde, end det jeg vil, og lave sådan en stalinistisk kommune, hvor I undertrykte hinanden og censurerede hinanden og overvågede hinanden og sådan noget. Bevares, hvis det bare foregår inden for rammerne af den private ejendomsret, og I selv har gået ind til det, må I gerne leve sådan. Men I skal bare ikke blande mig ind i det, så jeg har ikke noget ideelt samfund. Jeg vil gerne bare have, at folk blander sig udenom, hvordan andre lever deres liv, så længe de ikke skader andre. Tiden er ved at være gået, men vi har et enkelt spørgsmål, som vi altid stiller herinde, før vi siger farvel til vores kære gæst. Er du nogensinde i tvivl om, at det, du kæmper for, er det værd? Ja, det er jeg. Ikke så meget på egne vegne, men mest på de mennesker, jeg holder af vegne, fordi det har også nogle omkostninger for dem, at politiet kommer rendende, eller at jeg måske sidder i fængsel. Det er jo sikkert ikke særlig sjovt for min familie, at jeg lige pludselig bare bliver taget ud af ligningen. Så ja, jeg tænker over omkostningen for andre, ikke så meget for mig selv. Du kan ikke blive i tvivl om, hvorvidt anarkokapitalisme det er en god ideologi. Jeg prøver at stille mig spørgsmålet rigtig tit og sige, hvad nu hvis, og situationer, hvor man kunne være i tvivl. Men jeg er endnu ikke kommet frem til, at det ikke at tro andre til at arbejde for sig, at det er en dårlig idé. Lars Andersen, tusind tak for, at du var med i dag. Selv tak. Du har lyttet til Den Røde Pille. Mit navn er Inge. Og jeg hedder Otto. Husk, du kan finde flere episoder i vores 24/7-app eller din foretrukne podcast-app. Du kan naturligvis også lytte med hver uge live i radioen. Tak fordi du lyttede med, men husk nu en gang imellem lige at slukke for radioen og gå ud og røre ved noget græs.